Hej med jer. I dag der er vi taget ud at fiske ørred i Ressenbro på den tæk. Og vi skal fiske med powerbait og med regnorm. Så må vi se, hvad der kan fange flest. Alex? Hvem har hjælp gerne? Alex, tager du? Hvem har hjælp? Skal have nettet ned, og så skal jeg gerne få den hen til. Hvad er den nu? Er du klar, Alex? Ja. Nedad med nettet. Sådan der. Så skynd dig. Og så løft. Ja, og så bliver vi ved at løft. Fik du den? Sådan, Alex. Så skal du holde nettet op, ellers så hopper den lige ud igen. Det er til vores ting. Okay, Alex, er du klar? Der er fisk over i den kamp. Det er den største, du nogensinde har set. Er du klar? Nej, nej. Du kan ikke bruge nettet til den. Prøv at se her. Okay, er du klar? Nu løfter den op. 1, 2, 3, nu. Kan vi vide, hvad det er for en? Den har, jamen, den har slet ikke engang. Den har bare spist hele. Nå, men så står det jo 1-1, Bjarne. Nej, prøv lige at se, Alex. Fiske. Den kan... Yeah. Nå, men det er godt nok. 1-1. Du må smide den i vandet igen. Alex, prøv at se Bjarnes. Prøv at se Bjarnes. Ej. Jeg ved ikke, om jeg fik det. Det var delmål. Jeg har aldrig set den springe så højt. Den der, den. Nej, Bjarne. Pas på, Alex. Alex, kom og fight den her. Alex, kom. Okay, lige så stille. Bare lige så stille. Og så haler du. Og holder den stramt. Hold den lidt opad. Lidt opad. Ja, det er fint det der. Sådan. Lige så stille, lige så stille. Ej, lige så stille. Bare lige så stille. Sådan. Værsgo. Fisk, jeg vil dunke dig. Ej, hvor er den fin, den her, Alex. Ej, vi skal have noget, der er lidt tungere. Alex, jeg har en stor sten herovre. Så kan I få den. Stor! Jeg er fanget. Ja, du fangede den op. Nå, skal vi se. Giv den. Dunk. Mere. Ja, ikke mine fingre, og du skal heller ikke smadre den helt. Prøv at tage hold sådan her, og så dunk ned. Okay? Så? Ja. Han er lidt, men... Så. Ja, skal jeg lige gøre det? Okay. Man kan også gøre sådan her. Okay, prøv så. Okay, jeg gør det lige. Jeg gør det lige. Okay. Du brugte sikkert din virkelig hånd. Sådan. Årh! Er det her blå? Sådan er det jo med en fisk. Ja, der er lige to en! Kom lige op og renser de her. Det blev til 3 fisk med regnorm. Og så har vi 2 mere. Så der er
godtet over med powerbait. Så i dag, der vil det regne om, der vandt.